så alle sammen, og velkommen til en video her på min kanal. Det er en Skyblock video, og i dag er jeg sammen med Lukas Blokkebak. Halløj Lukas. Hej Thomas. Jeg har 3 vote keys, og som altid så åbner vi dem i starten af episoden. Så ja, lad os komme i gang. Lad os se, vi kan få. Sidste gang valgte vi jo en sheep spawner, så det er jo bare perfekt. Det er jo bare perfekt. 5.000, nej. Det er godt at få lidt bedre. Little lag der. Sådan. Lad os se, hvad vi ellers skal få. Giver os en spawner. Ej, Kid Noble, det er faktisk okay. Jeg fik Kid Noble, Lukas. Du er heldig. Men Thomas, jeg fik bare lort, da jeg åbnede min. Jeg var lige ved at få en spawner, faktisk. Kørte lige forbi. Lad os se, hvad vi kan få. 2 stacks of wood. Okay, det var ikke så gode ting, vi fik den her gang, men det er fint nok. Okay. Og Thomas, når du kommer ind på en, kan du også se, hvad jeg lavede? Er det en challenge til, du har lavet, eller hvad? Nej, bare ignorer det, der står i chatten. Kom, prøv at se. Tryk her, Thomas. Prøv at se. Så har vi dem her. Så har vi alle de her farme. Nice. Har du lavet det i dag? Ja, eller nej, jeg lavede også lidt af det i går. Okay, det er sikkert. Så har vi så dem her. Og så har vi så alle dem her. Wait. Carrots. Det er sejt lavet, Lukas. Og så har vi så meloner her. Melons, som Lukas elsker. Jeg kunne faktisk godt bruge lidt, hvis du har nogen til mig. Ja, jeg har 64. Tak. Ja, jeg er sådan altid stak på mig. Jeg aner ikke hvorfor. Mere quartz? Hvorfor står der det? Det her er bare skrevet for sådan så at man kan gå ned og mine noget mere de der quartz. Der er stadig nemlig stadig mere. Nå, men Thomas, skulle vi begynde at bygge på den der beacon? Ja, okay, vi har lavet lidt kaktus. Jeg har jo solgt noget af det. Prøv, jeg laver lige hurtigt om til bloggen nu. Okay, jeg laver lige bloggen. Okay. Sådan der. Vi har fået. Har den der ender chest altid været der? Nej, den er jeg har placeret der. Hvordan købte du? Hvordan fik du? Nej, jeg lavede den selv. Ja, hvordan fik du et Eye of Ender? Det lavede jeg også selv. Jeg købte bare en Enderpearl. Fordi vi har jo masser af blaze powder, så det er det, jeg lavede af. Ja. Prøv at skrive nogle flere cookies. Der er masser af cookies. Tag bare meloner. Okay, Thomas, vi har ret mange blocks nu. Prøv, Thomas, har du et stykke jern? Jeg kan give dig et. Ja, det tager jeg. Hvad skal du lave? Okay. Det er fordi, de så kan så lige præcis nok til en til blok. Okay. Okay, sådan der. Okay, nu har vi, vi har 104 nu. Det burde være nok. Men Thomas, jeg har fundet af, hvordan man får speed 2. Nice, hvordan? Du skal have 4, altså du skal have 5 i alt af de der layers, og det kræver over en stack. Så det tænker jeg nok, Ja, jeg tænker, man skal have flere layers. Ja, hvis vi laver det herover, så... Ja, lad os begynde at bygge det her, så får man det ikke over ved parkouren. Ja. Der er folk, der begyndte at kopiere min parkour. Der er en, han havde gjort det samme som mig. Det er mig, der har opfundet det her, sådan herinde på den her server. 2 sekunder. Okay, jeg er tilbage. Men der var også en anden, der hed et andet Miner Rage. Han har også lavet en kopi, men han giver mig credit for det, så det er fint nok. Og Thomas, vi har addet en hard parkour her, som koster 15.000 at prøve, så vinder du 30.000, hvis du completer. Og det er der nærmest ingen, der har. Nej, der er faktisk ikke nogen, der har completet den her endnu. Og så har jeg lavet mange penge, så vi kan se 361.000. Nå, var der noget, du ville sige, Lukas? Ja, Thomas, prøv at skrive challenges. Du skal også have challenges. Ja, jeg kender det godt, man kan lave dem, og så kan man det er mega fedt. Ja. Okay, men Thomas, jeg tænker på, at hvis vi lader det herovre ved portalen. Ja, det er helt fint. Hvor høj skal den være? Hvor mange af de der iron layers skal der være? Hvor mange blocks har du på dig lige nu? Jeg har 104, jeg har dem alle sammen. Har du 104 iron blocks? Ja. Holy shit. Så kan du godt lave
en speed 2. Jo, men Thomas, så tror jeg måske kun, at jeg har sådan 10 tilbage, eller sådan noget blocks. Det er lige meget, altså jeg har 361.000, vi køber bare noget mere jern. Okay! Bare gør det. Okay, prøv, skal jeg bare lige hurtigt gøre noget først. Okay. Prøv noget hurtigt. Shit. Jeg er virkelig dårlig til de der cactus jumps. Ja, det siger du ikke, ej. Shit. Wow. Og det her, det er min medium parkour, som jeg viste sidst. Lad os lige prøve at se, om vi kan klare den. Det kunne vi ikke. Thomas, du kan ikke have den egen parkour, det er pinligt. Jeg har klaret den før, Og så endda på kamera. Ej, nej. Hvor meget vi lavede. Shit, vi har lavet meget wool i sheep farmen. Og 2 pink wool. Og så 2 pink wool. Det går helt fint her. Nej, Thomas, jeg dør sådan af sukkerchok. Jeg løber tør for cookies. Shit. Nej. Nej. Okay, hvad kan jeg lave så? Måske også, vi skal lave kaktusfarm lidt større på et tidspunkt. Så kan vi ja, det kan vi. Altså bare lave mere kaktus. Jamen, jeg kan... Så ham her, prøv at se, han har lavet sådan en. Jeg har også fået lov til at bruge hans ting her, cobble generator. Men han har lavet det her parkour ligesom mig. Han giver mig credit, så det er fint. Han har en Mission Island her. Så ja, lad os gå tilbage. Jeg tænker faktisk også lidt, at jeg vil lave den samme sådan en her generator, som han også har. Det kan du begynde på. Ja. Okay. Nej, jeg tror jeg byggede en på mig. Så skal jeg bruge noget iron. Nej, jeg køber bare noget iron. Ja. Jeg skal bruge til at lave, hvad hedder de, pistons. Jeg tror lige, jeg rykker den her en gang. Goddammit, nu skal jeg starte helt forfra. Det bliver så besværligt. Lad mig se, okay. Island. Så lad os lave nogle pistons først. Nå, så skal du bruge jern. Ja, jeg har lige købt noget. Hvor meget? Jeg har købt 24 stykker for 24.800. En under AH eller shop? Shop. Nå, okay. Okay, lad os lige lave nogle hurtigere tur. Jeg glemmer altså, om det er sten der, eller sten der. Det var rigtigt. Okay. Så lad os lige, jeg tror, laver vi 8? Ja, 8 tror jeg er fint. Sikkert. Ellers, du kan jo altid bare lave flere, så... Ja, så der, fint nok. Nu har vi lavet selv 8. Og så lad os se. Har vi nogle repeaters et sted? Ellers, det skal man bruge stone til, skal man ikke? Det tror vi har. Okay, vi har et stykke. Så lad os lige hurtigt sætte noget sten over til at koge. Så, ja, okay, fint nok. Kigger lige. Prøv at se, hvor mange meloner vi har. Det er takket være Lukas. Okay, lad os se. Hvad kan vi lave imens? Lad os lige lægge det her tilbage. Thomas, jeg tror, jeg bliver nødt til at rykke netterportalen. Er det fint nok? Hvorfor det? Fordi at ellers er der nok plads her, hvor jeg laver den. Ja, det er fint nok. Det kan bare være. Okay. Og så har vi brug for nogle buckets. Har vi ikke dem i stedet? Jo, de skulle gerne ligge i den der stonekiste. Skal også have en nether. Nå, men jeg har nogen med vand i også. Nej, der er ikke nogen. Shit. Sådan der. Nej, jeg tror stadig ikke, den er. Hvor meget plads skal den her lige bruge, altså? Hvor bliver de af dem der? Jeg kommer til at smide dem ud, eller sådan. Thomas, jeg siger, vi har ikke nok jern til at kunne lave den der. Har vi ikke? Nej. Skal man bruge over 144, eller hvor meget det var, du har? Åbenbart, ja. What the fuck?
Har vi ikke en jo, vi har en Infinity Water Source. Ja. Thomas, skal vi så ikke bare lave en mindre en? Nej, vent, jeg ved det. Jeg ved godt, hvad jeg har gjort af det. Det er lige herinde, faktisk. Thomas, skal vi ikke bare lave en Flashbacks. mindre en? Thomas, skal vi ikke bare lave en mindre beacon? Fordi der er ikke nok, vi har ikke nok jern. Nå, men jeg vil godt have speed 2. Okay, men problemet er, at det kræver meget, meget mere jern. Jeg tror måske, det kræver en stak mere eller sådan noget. Ja, kan jeg lige komme op og se? Ja. What? Hvorfor lag? Jeg får virkelig lag faktisk lige nu. Ja, det gør jeg også nogle gange. Det er sindssygt irriterende. Okay, jeg kommer lige over til jer. Må se, den skal være sindssygt stor. Er der 144 der? Ja. Wow. Shit. Ja, så må vi jo lave lidt mindre. Det hader jeg bare, så skal man fjerne det hele igen. Ja, det havde jeg også. Man kan jo ligesom ikke rigtig push det down. Det går nok. Okay, vores sten burde være færdig nu. Det meste i hvert fald. Sådan der. Og jeg kan bare fjerne noget af det, så bliver det meget nemmere. Så kan jeg bare bruge resten. Og så vi har faktisk brugt noget træ. Så kan vi lave nogle sticks. Og jeg tror, jeg flytter det hele, og så rykker jeg det. Er det så et sådan her? Jo, det er det. Perfekt. Oh my god, jeg hader det her. Nu har jeg næsten fjernet det hele. Sådan der. Jeg tror 6 repeater så fint. Okay, og så skal vi bruge et håndtag. Sådan der. Ej, what? Hvad sker der? Lol, Thomas! Ja. Jeg har mistet en blok af jern på en eller anden mystisk måde. What? Hvad gør vi så? Lad mig se. Oh my god. Okay. Okay. Nu burde vi godt kunne få et jump boost. Og så kan vi lave en til med speed. Speed. Okay, sådan der. Jo. Godt noget. Fint nok. Island. Hvor skal vi lave det? Kuskels. Nej, nu godt. Lad os bare lave den. Ja, Hvad er der? Det er bare nogle gange laver min computer et eller andet med sådan så jeg sådan går sidelæns. Og det sker lige nu. Det kender jeg godt. Det er det er så sjovt. Ja, tog mig bare. Jeg tager det også. Okay, vi er ret meget jern. Nå, hvem er ham der joinet? Det er ham der Mindrag. Nå ja, ham der som der tog din idé. Jamen, han giver mig credit for det. Nå, okay. Nå. Han reloggede. Eller han logget ud. Okay, lad mig se.
Thomas, er der et eller andet med, at man kun kan have en beacon ad gangen på grund af, at den virker ikke i en eller anden grund lige pludselig? Nej, man kan ikke have en beacon ad gangen. Nå, okay, på grund af, at en eller anden grund, så kommer den ikke op. Det der med speed og sådan noget, det kommer ikke op. Nå, har du puttet en... Nå, sådan der, nu virkede det. Ja, har du puttet en diamond i? Ja, men nu virkede det. Okay, vi vil være tilbage lige om lidt. Jeg tror, jeg har bygget den rigtigt. Nu bliver det spændende at se. Lukas, kom herover. No. Du skal se den. Nej. Au. Okay. Vil du have æren at trække i håndtaget? Ja. Yeah. Okay, er du klar? Bare træk. Ja, fuck. Det virker. Men det... to sekunder. Fordi det er en redstone block, så det er så godt her. Jeg ved det godt. Det var ikke så godt, det der. Sådan der, se. Yeah! Fedt. Jeg tror, bloksene går ud over. Ej, det går godt nok, så går vi bare. Shit. Skynd dig, Lukas! Skynd dig! Nej, jeg er bange for at falde ud af kanten. mere. Thomas, jeg er bange for at falde ud af kanten og gøre det. Fordi det har jeg nemlig prøvet før, og det var så ikke så godt. Og Lukas har fået lavet 2 beacons, så vi havde speed og jump boost derovre. Sådan der, nu går den vist ikke længere. Thomas, nu går den ikke længere. Okay, godt. Det var dejligt for mig. Nej, nu skal jeg jo gøre det her hele vejen hen. Jeg kommer og hjælper dig. Jeg er sulten. Du er sulten? I'm sulten. Okay. Det er godt, det virker det her. Okay, sådan der. Det kan vi bare lige have for nu. Ja, det er helt fint. Vi kan faktisk også lave dem sådan dobbelthøje. Shit. Skal vi så ikke, Thomas, skal du så ikke prøve på det næste gang? Hvad? At lave den dobbelthøj, så bliver det måske meget federe. No. Hvor har jeg egentlig mit home henne? Jeg kan ikke huske, hvor jeg satte mit home. Har jeg overhovedet? Nej, jeg tror engang, jeg sætter mit... Nej, jeg ved ikke. Mit home er hjemme hos ham. Hvor er mit home henne? Lol, mit home det er spawn. Ja, fordi det tror jeg, det bliver automatisk. Okay. Jeg tror lige hurtigt, jeg sætter mit home deroppe, fordi jeg gider ikke helt til noget. Kør derop. Jeg tror, at der er ikke 15 blokke, en piston kan skubbe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13? Nej, det er 13. 1. Sådan der. Nå, okay, det går fint her. Lukas arbejder på kaktusfarmen. Og jeg er bange for at falde ned.
Og hvis I er inde på den her server, I besøger vores ø, så kan I godt gøre det. Vi har sendt et velkommen, skal så det I skal gøre er, I skal skrive skråstreg, IS, og så warp, og så mit navn, så man kan snakke sig selv. Så kommer det her. Man kan også gøre det her. Så der. Så kommer du herover. Så ja, så hvis I vil besøge vores ø, så kan I sagtens det. Men ja, jeg tror det bliver det for denne episode. Vi ses en anden gang. Hej hej. Hej hej.